Hey YouTube, det er Mac hjælper eller vi spiller noget Funtime igen. Fortsættelsen på EP3, og det lægger rimelig meget, så jeg skal lige hjælpe. Jeg lægger ikke. Kom. Nej, det er jeg tror lige, jeg recorder nu, gør jeg. Vi så spiller Funtime igen, og vi skal skynde os væk, før ham der kommer igen. Ja, lad os løbe hurtigt. Vi totalt spejles nu, okay? Venlig. Det er godt lige lægge. Vi skal ikke derud! Det kan være, vi kan løbe frem. Nej, vent. Stop. Det er da... Løber hurtigt, skynder. Hvad fuck hedder ham der? Madsen. Du fucking hang. Hey, jeg har diamond. Hvor meget har du? En. Jeg har en. Bare et svin, det var. Så er det Jul. Hvad fuck laver du, mand? Det er lækker. For helvede. Kan det vej? Og jeg har lavet ham der gør i skarf skin. Kan du lige sætte af, så vi kan se det? Kom. Tag af. Tag et læderrustning af. Kom. Der er spider! Det er lige meget, vi skulle have væk fra ham. Der er zombie! Der er skeletbænder! Det er lige meget, vi kan ikke... Hey, der er noget... Hvad stopper de hjertesværmen? Jeg ramte spideren. For helvede. Det var man slår mig med dit hakkensværd. Nej, det er så helt skubber. No! Hvorfor er der så mange fucking zombier? Det er lækker med fucking lort. Vi laver et lille hus her. Nej, vi skal ikke lave hus ovenpå, mand. Efter den her video, så holder jeg lige en lille pause, og så vender vi tilbage, når jeg lige er færdig med den her video. Spark. Hvad dør jeg? Jeg kan ikke rundt købe. Wait, do you okay? Yes. Kill the guy with the hand. Så helvede, du kan du brætte. Vi skal hakke kød. Der var. Jeg fik også lidt hurtigt hakke. Hallo, du fik jo min, mand. Sig, hvis du vil. Sig, hvis du vil dø, okay? Nej, du skal ikke slå mig. Jeg er allerede ved at dø. Hvor mange liv har du tilbage? Jeg har 2. Skelet! Vi kan ikke nå væk. Jeg er så bare bøssedyr. Du er der jo ikke. Jo. Jeg var blød. Fuck you. Jeg har et halvt liv, Nu dør jeg, Goggi. Jeg dør nu. Væk, jeg holder væk. Lav nu. Ikke dig. 2 liv tilbage. Au. Jeg dræbte. Ej, ikke skelet til. Men jeg er bare totalt. Hvad fuck er det, der siger det nu? Og vi kan gå hen og bo. Okay, jeg tror ikke, det var så langt ud der. Shit, man. Vi knakker lige det der skelet der. Hvad? Knak lige det der skelet. Hørte du mig ikke? Jeg skubber det i ansigtet. Hallo, YouTube. Det her det var bare lige sådan en lille kort video på
Så I kan se, at... fuck it. Et To, hit. altså... Så I kan se, at nu begynder vi at spille. Og når vi har fundet et sted, hvor vi kan bo alt muligt. Og hvor vi har bygget den. Ja, det var bare det. Vi ses.